Hej alle sammen og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu til Nintendo 3DS, som altid efter et like, og hvis vi kan nå de 200 likes, så bliver jeg super, super glad. Og i dag, der skal jeg svare på et spørgsmål, som kommer fra Alistorm179. Kan du spille Pokémon Diamond til Nintendo 3DS? Det kan godt være, at jeg spiller nogle flere Pokémon-spil igennem på et senere tidspunkt, og hvis jeg spiller fra den generation, så bliver det nok Pokémon Platinum, fordi det har jeg også. Jeg har faktisk Pearl af de spil, så det bliver nok det, hvis jeg kommer til at spille en fra den generation. Og jeg har aldrig spillet den generation, så det kan godt være, at det kommer til at ske. Men der er så mange andre spil, jeg gerne vil spille først, så dem skal jeg lige igennem først. Det her ligner et godt sted. Det er jeg sikker på. Jeg tænker, at vi kan tale med gutten her og få ham til at lukke os ind. Jeg er en lille smule nervøs, kan jeg godt mærke. Hey, pas på, du ikke taber din, eller du ikke bliver alt for nervøs nu. Vi skal bare komme igennem med alt her. Dit navn her er Tim Ottmann. Hvis der er nogen, der spørger efter det, så hvad? Hvis der er nogen, der spørger, som er involveret i sagen med din far, så kan det være, at de bliver mistænkelige, hvis du bruger navnet Goodman. Og det er derfor, vi bliver nødt til at skifte dit navn. Okay, så ved jeg det. Så skal jeg nok passe på. Okay, så vi hedder Ottmann. Good morning. Mit navn er Ottmann, og jeg har det mening, at jeg skal arbejde her i dag. Okay, det er jeg blevet informeret om. Godt at møde dig. Lad os gå indenfor. Kan du lade mig komme indenfor? Selvfølgelig. Når du er inde, så skal du bare gå op til disket op foran. Eller disken. Disken. Skrivebordet. Det der. Hende der. Rita. Hello there. Welcome to the research facility. En flaflofloet. Hello. Good morning. My name is Tim Ottmann and I'm going to start working here today. Oh, you're the new part-timer. My name's Rita. Nice to meet you. I'll call the director. You can wait over there. Thank you. Pika! Pika, pika, pika! See that? She really likes me. Yeah. Pika, pika! Lad Pikachu lige lidt andet på hende der. Grineren. Hey, Tim. Okay, Tim. Vores mål er at nå ind til det sted og kigge igennem fra toppen til bunden og finde et glas, ligesom den, vi fandt i hulen. Det er det eneste spor, vi har, for at vi kan finde ud af, hvor Harry er. Jeg har det. Okay, vi skulle bare lige dobbelt-tjekke, Tim. Ved du, hvad en vial er? Ja, det ved jeg godt. Godt at høre. Det lyder som om, at det er en slags testtube. Men pas på, du ikke bliver forvirret. Okay, vi bliver nødt til at finde det her glas, og vi bliver nødt til at finde en idé om, finde ud af, hvordan det her forskningslaboratorium ser ud. Det vil være godt, hvis vi finder et kort eller et eller andet. Okay, du har ret. Lad os finde ud af, hvor det er et. Okay, hvad siger Flappe? Bæ? Eller Flowey? Floet? Din partner ser ud som, at hun er ret sød. Flowey. Og Tim er også rigtig sød. Nu var det gætter. Nu, det er han egentlig, tænker han. Det har han virkelig ikke lige tænkt over. Blomsterne her er rigtig smukke. Nogle af dem må være rigtig flotte, så du må tage godt styr på dem, eller du holder godt øje med blomsterne her. Flowey. Og dig og Rita kigger begge to efter blomsterne. Fedt. Okay, hun har delt med ikke noget at sige. Hey, Pikachu, kig. Hey, godt arbejde. Der er et kort over hele fabrikken. Lad os lige tjekke. Den røde trekant er, hvor vi er lige nu. Ja, og der er til venstre er der en bygning A, og så er der en gård i midten. Og det ser ud som, vi bliver nødt til at komme igennem gården for at komme hen til bygning B på højre side. Jeg kan heller ikke se nogen andre veje igennem. Og vi må hellere tage en note om det her kort, hvis vi skal huske det og finde tingen. Jeg kunne forestille mig, det op til højre, eller en af de tre rumme med det der forskningsnøde på. Okay, lad os lige lave en sketch af det. Hvad har vi i case her? Har han så sketchet det ned, eller hvad? Jeg skulle bare lige tjekke her. Jeg håber ikke, det er mig selv. Ah, han har sketchet det ned. Job. This facility must have some clues about Harry. So stay sharp and search for the vibe. Jeg tænker, de tre rum med det der forskningsting, der kunne det være i. Tak. Skal vi lige se efter noget andet her. Kan vi egentlig snakke med hende? Hvad siger hun? Yes. Det er godt at være her. Det ser ud som, det er et ret sjovt sted, det her, Tim. Er vi ikke kommet her for at lege, Pikachu? Hvad betyder PCL? Det står for Pokémon Comprehensive Laboratory. Vi studerer de forskellige muligheder, som Pokémon'er har for at bruge i kamp osv. Spørg lige Floyd.
Hvad er det for en Pokémon, der flyver rundt om i lobbyen? Åh, det er Floette. Det er min partner. Den er meget sød, og så er den rigtig sød. Den er rigtig sød Pokémon. Jeg ser, din Pikachu også går på dens bagben. Det er så sødt. Ah, okay. Det er jo, når jeg, det er egentlig ikke så normalt, at den går på sin bagben. Det havde jeg da ikke tænkt på. Lad os vente på instruktøren. Mangler vi mere her? Oh, der er faktisk noget her. Lad os lige vente, mens vi venter på direktøren. Har du kigget på alle ting? Ja, det synes jeg, jeg har. Nå, det er Dorothy Fisher. Og hvem er det? Frederik Hartfield. Frederik Hartfield. Sorry to keep you waiting. Oh, that's all right. It's nice to meet you, director. Please call me Dorothy. It's nice to meet you too. You'll be providing support for our staff while you're with us. This is Fridge. He'll tell you more about your duties. Yeah, that's me. Good to have you here. Oh, hey there, Pikachu. Welcome, little buddy. Get off. I'm Tim Ottman. Nice to meet you. Glad you're here. Guy before you quit, so we've been in a pickle ever since. Such a shame. He was doing so well, too. Anyway, I'll leave the rest to you, Fridge. I have some errands to run. Cool. I'll take it from here. Well, good luck, Tim. Thanks. Okay, han virker som en nice dude. Head on in. We've got some pretty unique people working here. But don't sweat it, we're all cool. Okay. Wow, I'd say he's got plenty of unique going on himself. Okay, han siger, at han arbejder sammen med nogle ret unikke mennesker. Det kan man så sige, om det er positivt eller negativt. Nu må jeg se, hvad der sker henne. Han virker lidt, han ligner lidt The Dude, synes jeg, fra... det er biblioteket, der er der. Kom med til laboratoriet først. Jamen, vi må nok heller gå med ham først. Ja, han virker lidt som The Dude fra The Big Lebowski, hvis der er nogen, der har set den film. Please, come on in. Det er sådan en kul film. Den er mega god. Eller, den er grineren i hvert fald. Welcome both of you to my laboratory. Thrubbish. This here's my partner, Garp Odor. So, right now I'm doing research on its ecology to assist in garbage disposal. Garp Odor's pretty awesome. Here, see for yourself. Look. Whoa. What are you doing, Fridge? The gas came all the way over here. Oh, hey, Nina. You're here. I just wanted to show Tim how the garbage just disappears. In exchange for a nice cloud of poison gas. You shouldn't show it off so much, especially since we can't go to the courtyard for fresh air. Oh, no way. Wallace is up to his usual antics again? Yeah, what else is new? The passcode's been changed. Even I'm stumped by his latest hijinks. You're Tim, right? Things are a bit of a mess right now, but don't worry, I'm here to help you out. It's very nice to meet you. What in the world is going on? Okay, det ser ud som, der er blevet låst af ind i gården, så man kan ikke bare komme derind. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Garb. Hvad siger Garb derovre? Hvordan foregår forskningen? Garb, Garb. Den siger, den er glad for, at den kan få lov til at spise så meget skrald. Hvad for en slags gut er ham der, Mr. Fridge herovre? Garb, Garb. Han er en sød gut, som man giver dig en masse skrald. Okay, fedt Garb derovre. Hvad siger du, Fridge? Wallace er en af dem, der arbejder her. Og en lille smule mærkelig, vil jeg gerne sige. Han har en dårlig vane med at skifte paskoden, eller koden til at komme ind i gården, uden at fortælle folk det. Jeg vil gerne hjælpe dig med det, men jeg bliver nødt til at løse det problem først, før jeg kan komme ind. Oh, spørg dig om Wallace. Gør Wallace de her ting ofte? Ja, altid, når han har fået en ny ansat. Og lang tid siden, så var der en ny medlem, som lavede en fejl og kom og fuldstændig smadrede Wallace's forskning. Og lige siden da, så har han været rimelig hård mod nykommere. Det er derfor, han ikke er her nu, tror jeg også. Spørg om forskning. Fortæl mig mere om din forskning, Fridge. Jeg er sikkert, jeg arbejder sammen med Garbador. Prøv at finde ud af, hvad for nogle... Prøv at løse vores problemer med alt for meget skrald. Det kan være, at vi kan få Garbage til at spise det, men når der kommer noget ud af, så kommer til gengæld giftig gas ud af ham. Og jeg prøver at se, om jeg kan få ham til at producere ren luft i stedet for, eller vand. Og det ville være utroligt.
Det ved jeg ikke også, men jeg har ikke nået så meget videre med min forskning, desværre. Og det ville være ret grineren, hvis de bare kan få Garbodor til at spise alt skraldet i verden, og så kommer der bare vand eller frisk luft ud. Jeg sværger, hvis vi bare kunne få den her maskine tændt igen, så ville gassen ikke komme hele vejen herover. Vi har Fridge, og vi har Valles. Hvad er problemet med fyrene her i det her sted? Jeg er så ked af det, Tim. Det handler ikke om dig. Du virker som om, du er en rigtig sød knæk, der arbejder sammen med. Og det er også sødt at møde dig i hvert fald. Hehe, du er virkelig sød. Også din lille Pikachu. Ja, det er dejligt at møde dig. Jeg gætter på, hun kan forstå. Lad os spørge om forskningen. Hvad for en slags forskning laver du lige nu? Jeg udvikler medicin, og jeg bruger Shuckles kraft, som til at lave, som kan lave drikbare mediciner. Shuckle er ude i gården, hvor vi også har bær til mine eksperimenter. Men jeg kan desværre ikke få noget arbejde lavet lige nu, fordi der er låst derud til. Spørg lige om Garbodor. Måske har Frit fortalt dig, men den spiser skrald, og så spytter den gift ud. Det er meget sødt, men dens ånde er forfærdelig. Og det ligner heller ikke typen, som vil børste sine tænder. Jeg tror ikke, det er det, der er problemet. Spørg om Wallace. Gør Wallace altid ting som det her? Ja, det gør han. Hver gang vi hyrer en ny gut, så låser han ud til gården. Han skriver problemet på et whiteboard i møderummet. Og så der er et spørgsmål der, og svaret til det spørgsmål er paskoden. Hvis jeg kiggede på det, så ville jeg ikke kunne finde op og ned på det. Okay, så der er et whiteboard et sted. Og det er whiteboard. Det kan vi så starte sådan et spørgsmål, som vi skal svare på. Kan det være maskinen her til? Og det er en maskine, vi bruger til at rengøre Garbodors giftige gas. Så hvis den her løber eller kører, så burde det være sikkert selv for Garbodor at sprøjte gas ud, ikke? Ja, undskyld med det der tidligere. Maskinen har en mere funktion, og det er, at den analyserer de forskellige komponenter i gassen. Så du bruger den her til at studere Garbodors gas, hva'? Ja, det er rigtigt. Jeg vil gerne have, at du hjælper mig med mine eksperimenter også. Men først skal du lige sige hej til alle. Kan vi få lov til at sige hej? Okay, så vi har alt. Vi kan sikkert selv gå på opdagelse nu. Så vi skal finde ud af, hvordan vi kommer ind i... vi kan gå ind i alle rummene, ser det ud til. Nice. Det her, det er jo bare biblioteket. Jeg tror ikke, det her, at vi finder noget. Og der er støvet herinde. Cold. This room is freezing cold. Hvorfor er der så koldt herinde? Okay. Vi må kunne finde alt muligt herinde. Hvad har vi her? Forskellige rapporter. Forskning på illusionsabilityen. Forsker i illusionsabilityen fra Sora. Så prøv at forskrive, hvordan det fungerer. Okay. Ved du hvad, jeg trykker lige hurtigt igennem det her, fordi det er forskellig forskning. Jeg tror ikke, vi skal bruge det, men jeg gætter på. Forsker også i at fange Pokémoner. Okay. Og forskning i Pikachu. Ifølge det her, så er du en elektrisk type Pokémon, Pikachu. Fortæl mig noget, jeg ikke ved, mester. Okay, jeg har bare ikke set dig bruge noget elektricitet. Og så hvad så? Jeg har en lynende hurtig intuition i stedet for. kig på det her, det er Garbodor. Og jeg bruger den bruger giftangriber. Der er ikke nogen overraskelse her. Okay, det er bare alt muligt gøjl, hvis man gerne vil hygge sig. Ja, det er det bare. Ja, det her det er bare hygge. Det virker som om, det her det er bare hygge. Hvis man virkelig gerne vil læse om forskellige Pokémon, og bare lige hygge sig lidt i spillet, så kan man gøre det. Jeg tror ikke... Hvad siger han nu til mig? Listen up, Tim. Take this opportunity to look for the vial while we're working in here. Ah, selvfølgelig. Be sneaky about it. We can't let anyone see. Han siger til mig, det jeg godt ved, at han siger, at vi gerne vil, imens vi har lov til at kigge rundt, så lad os lige se, om vi kan finde det der glas, og jeg kan ikke huske, reagensglas selvfølgelig, reagensglasset, det er det danske navn for det. Der er spørgsmålet nok her et sted. Den siger, at det er det sidste i Pokémon forskning. Dorothy må proppe det op for at blive delt. Ja, det skal vi faktisk ikke bruge. Vi skal bruge et spørgsmål, tror jeg.
Det er grafer og ting. Det er alt for meget specialiseret for mig for, til at forstå her. Folk har skrevet forskellige tanker og spørgsmål ned om materiale. Det ser ud som om, de bruger et whiteboard til at skifte, dele holdninger og sådan noget. Hvad har vi heroppe? Der er noget, der ligner et slags schema. Og det er det her problem, som Wallace kom op med. Det kan være, vi kan undersøge det lidt. Jeg har lavet nogle noter. Hvad er passkoden? Så vi skal gå hen og tjekke mønstret. Er det et hint? Det er rimelig stort, det her. Wallace's hint. Vi skal tjekke mønstret. Ja. Det er da godt klar over. Skal vi så trykke her? Hvad er koden? Vi prøver lige at gå herind og se, om vi kan regne noget ud. So this is Wallace's problem, Tim. Right? Make a note. I don't think we can solve the problem with just this. Okay, vi skal have flere ting. Let's try gathering some more information. Vi skal bruge et eller andet med gift og alt muligt. Vi skal bruge flere ting. Okay, så vi har skrevet det ned. Kan vi vide, om vi skal ind i det, der faktisk skal ind i biblioteket igen? Det er en baker. Der er nogen, der bruger det som en... De bruger dem her til at drikke kaffe. Han har ikke lyst til at drikke kaffen her. Det er noget klam kaffe. Okay, jeg tror egentlig, at vi måske alligevel skal bruge det der bibliotek, fordi det er sådan et skema med mønstre. Og der er, hvad de forskellige Pokémon, tror jeg, er svage for og alt sådan noget. Så jeg tror måske, at vi skal tilbage hertil. Og så kan det være, at vi skal læse nogle ting, fordi så kan det være, at vi får... så kan det godt være, at vi lige skal have mere på her. Det var alt muligt teknisk. Okay, hvad har vi her? Vi har læst om dem her. Hvad i alverden? Havde vi ikke alt muligt? Jeg har fundet en meget mærkelig note, Pikachu. Står der et cirkel der lige med... Og det ser ud som, at den har en masse symboler på der. Okay, det kan være, at vi skal bruge de symboler. Givet hvad det her er. Ifølge det her, så er en cirkel Shuckle. En trekant af Rotom og firkant af Fennekin. Og en mærkelig firkant af Trevenant og en trekant omvendt af Fluette og stjerne af Garbodor. Jeg ved, om det har noget med det problem. Jeg må nok hellere gemme den for nu. Og forresten, hvordan har du tænkt dig, at vi skal inputte passkoden til at starte med? Jeg tror, der må være en eller anden slags maskine tæt på døren. Skal vi kigge? Yes. Okay, vi har fået et passcode chart nu. Hvad i alverden var det? Der var faktisk noget, vi kunne trykke på ved siden af døren. Men er vi ikke enige om, at den øverste dør... Men er det den her? Den er lavet af symboler, ikke numre. Så hvis vi trykker på en cirkel og en stjerne, og symboler i den rigtige ordre, så burde den åbne, ikke? Ja, det er rigtigt. Men vi kan ikke finde ud af, hvad koden er, bare ved at kigge på det her. Okay, jamen det har jeg regnet ud. Den note, vi fandt i biblioteket, er sikkert linket mellem input-nøglen til det her værktøj og Pokémon-chartet. Åbn din case-file, så lad os kigge på det. Det gør vi i hvert fald. Okay, kan vi så regne det her ud? Let's try and figure out which Pokémon matches up with what here. Okay, så vi har dem her. Ja. Mangler jeg ikke... Kan jeg huske, hvad for en Pokémon... Garbodor og Poison... Nå, vi skal vide, hvad de forskellige er. Så elektrisk og spøgelse, det er... Ingen af dem her, er det det? Men Ghost and Grass, det er den her. Kan jeg ikke lige se, hvad den sidste er. Ild er den her. Elektrisk og spøgelse. Hvad i alverden er det for en? Det ved jeg, hvad fedt skulle det, ikke? Det er selvfølgelig det er Rotom. Jeg skulle lige vågne op. Det er fordi Rotom ikke er min yndlings-Pokémon. Sådan. Now I see. The Pokémon's types were the key all along. All we need to do now is compare it with the chart. Let's go and enter the passcode. Okay, hvad gør man så?
Det er trekant op, stjerne, firkant, firkant. Jeg håber det. Yes. Så jeg stjerne op. Op. Firkant. Firkant, det er nok forkert. Okay. Jeg skal lige gå ind i noterne igen. Nu gik det lidt for hurtigt. Nej, det var trekant. Okay, trekant stjerne. Firkant, firkant. Trekant stjerne, undskyld. Yes. Trekant stjerne. Firkant. Firkant. Yes. Så skulle den være der, ikke? Sådan. Whoops. Det er godt, at der ikke kom sådan nogle dudes. Okay, nu kan jeg komme ind i gården. Det går gået helt galt, jo. It worked. Wow. Der er en Trevenant også. Og en chokolade og alt muligt. Det er et nice sted. En Fennekin, den er altså sød. This is amazing. Perfekt. Jeg tror, vi stopper afsnittet her. Tusind tak, fordi I har set med. Som altid, efterlad et like. Hvis vi kan nå de 200 likes, bliver jeg super glad. Det her, det er Detective Pikachu. Og ja, skriv et kommentar, så der kan være, I kommer med i serien. Og så ses vi. Hej.